Men hvad så, mand? Hey, kommer du ikke til min fest? Nå, vi skal så en Bobo. Er der overhovedet fest? Ja, der er Bobo, ikke? Du bare komme med. Den sidste fest, der kommer fucking mange damer. Det var hjemme hos mig? Ja, det var hjemme hos mig. Okay, vi ses, mand. Vi ses, Homie. Hey, Bobo, hvad så? Vi er blevet inviteret til Ibrahims fest. Er vi? Ja, Han laver altså de fedeste fester, mand. det er der, hvor kommer alle damerne, mand. Ja. Det går bare. Jeg skal lige hjem og sige det til mine forældre, mand. Ja, vi har bare for lov. Ja, vi skal bare have lov. Mor, må jeg godt tage at se Ibrahims fest dit nat? Du tror bare, du kan tage til fest, hva'? Det kan du da ikke. Du skal da snart til skole. Det er lørdag, og du skal i skole mandag. Det kan du da ikke. Men mor, jeg vil så gerne til hans fest. De er så sjove. Nej! Ej, please, mor. Please, må jeg ikke tage hans Nu fest? skal du spille! Og nu går du i seng! Du har ikke fortjent det her. Mor, må jeg godt tage til en fest? Nej, Bobo! Du skal give din hund fisk for helvede! Du må ikke, Bobo! Forstår du det, hva'? Forstår du det, Bobo? Forstår du det, hva'? Gå ind på dit værelse og gå i seng nu! Derfor kommer du aldrig nogensinde i skole igen! Ja, du får aldrig lov at gå ind med hans fester! Aldrig! Aldrig! Nej! Nå. Sæt jo lidt der til mig, så bliver jeg ked af det. Hey Bobo, jeg kan så ikke komme til festen. Heller ikke mig. Nå, men altså, skal vi så ikke bare snige os ud? God idé, min ven. Okay, så ringer vi klokken... vi ses klokken 5, okay? Vi Klokken ses. 5. Hvad siger din mor, siger? Hun sagde bare, at jeg ikke måtte, og så begyndte hun at slå mig og sådan noget, fordi jeg plagede lidt. Nej, min mor gav mig også en lysing. Prøv at se, jeg bløder her. Oh shit. Men i hvert fald... Nej, ellers så hoppede jeg bare ud af vinduet, ikke? Gjorde du det så? Ja, og så kom hun sådan ud, ikke? Og så kom hun sådan råbte efter mig sådan noget, ikke? Det er derfor, jeg løb og gjorde mig her, fordi jeg er bange for, hun kommer snart og finder os, ikke? Men festen er lige derinde. Lad os bare komme. Kom nu. Skynd dig. Shaking that ass on the floor, bumping and grinding that pole. Love how she's grinding that pole. I think I'm losing control. Get buzzed, get drunk, get drunk, get drunk. Shit, en vild fest. Nå jo, den var vildt god, mand. Den var 10 timer eller sådan noget. My word. Wow. Nå, men der var jo den der coke. Det var så dejligt. Ej, tog du også stoffet? Ja. Det var for fedt. High five. Men høj. Skynd dig. Så hende der dame. Vi flækker bare for lidt og mand. Den fest var for vild. Ja. Hvilken fest? Du får så mange tæskoen, dreng. Ja, Du og fik dig. ud til den fest, uden du fik lov. Må I ikke.